enormt komisk. Måske. Ja. Hvad er liv? Ja. Hvad er det? En ske. Så 10 voksne mennesker og kigger. Ja, det er også. Han er lige upåvirket jo lige på en eller anden måde. Han kigger på ske. Det er okay. Fingrene eller hvad han må. Prøv bare. Prøv lidt i mundvinen på ham. Nu skal jeg prøve at tage med. Bare en finger på munden på ham. Nej, det er ligesom man kan. Ja. Så prøv at ske med. Det er godt, siger den. Det er godt. Han har bare fuld kontrol over det. Ja. Så jeg tager ikke noget på det store stykke, jo. Men det der var måske, det smagte godt. Så begynder at skære for det andet også. Er det Jeg godt? kan ikke tåle al den opmærksomhed. Ja. Nej, det er også det. Ja, vi skal bare starte der. Fordi Ja, der er noget mere det der fløde, eller hvad? Det skal vi lige så godt lige hente. Skal vi gøre det? Hvis man synes, den Ej, men jeg har da glemt kaffekopperne og grønne. Det er måske også den her. Skal du have et stykke til? Ja. Ja. Ja, okay. Nå. Skal du have mere af den? En god kage, skat. Nå, så skal jeg. Nå. Tak. Det smager godt. Ja, Hvad er det, Thomas? Det er dejligt. Sæt bare gulvet det, ikke? Ah, Det er hjemmebagte. Hjemmebragte. Ja, hjemmebragte. det er nysgerrig. Ja. Man har ikke fået fingrene i det nu. Nej, nej. det var Det er ikke ikke. rigtigt. Han ved jo ikke, om han må. Nej, man har jo ikke må, altså. Det der Så, nu. Jeg siger, Ja. så er ikke længe, så får I slet ikke lov til at made ham. Fordi så bliver han tosset. Ja. Altså bliver han sådan, ja. Ja. Nu får I den altså lige selv herover. Ja, det er fint, Annette. Ej, sæt ned til drengene først. Ja. De vil da helst have den der. Nå, okay. Den ikke? Jeg er ligeglad. Bare Nå. Man kan tage 2 gange jo. Nu tager nu tager vi. Nu kører hånden i. Ja. Ja. Ellers så kom herop til mig, så skal I kigge. Altså, jeg kan ikke Kan vi ikke forstå række til lærkeren? Jeg elsker det. det stykke, række til i mener. Ej. Så tager man små værker på til den. Tak. Er det bare flødeskum med hindbær i, eller? Kom her. Ej, han er da kedelig, altså.